Hvorfor hedder du Arthur? Velkommen til. Vi er rigtig glade for at se så mange, der har lyst til at gå ud til fodbold hele ugen hernede i Bjert. Og vi glæder os rigtig meget til at være sammen med jer. Og vi skal spille en masse fodbold. Jeppe Godt. Josefine Ravn. Kasper Hansen. Så. En gang for det godt. Så hvis I lige laver en cirkel, så forklarer jeg yderligere. Den er en cirkel. Skal I have frugt? God tur. Sådan. Point. Ja. Jeg er færdig med isen, så tak for i dag. Det har været en fornøjelse og lidt varmt.